Del 1. Huden under ligskjorten. Liget lå på borgen som en marmorskulptur, dækket af et tyndt, hvidt lagen. Lysrøret over præpareringsrummet surrede lavt, og i det kalde luftdraget fra ventilationsanlægget dirrede lakenets kanter næsten umærkeligt. Alt var stille, bortset fra den rytmiske dryppingen fra en kran, som ikke var skruet helt igen. Michael Johansen, gravfærdskonsulent ved Drammen Begravelsesbyrå, trak et par blå nitrilhandsker over hændene og knipsede dem mod håndleddet. Han havde gjort dette 1000 gange før. 24 år i yrket, og han kunne rutinerne i søvne. Pakke ind. Stel. Sminke om nødvendigt. Giv de pårørende et sidste billede af den, de havde mistet. Et billede, som ikke skreg død, men minde. Offeret på borgen var en ung mand. 27 år gammel. Motorcykelulykke på riksvej 20 3 dage tidligere. Frontkollision mod en personbil, som havde kommet over i fejl kørefelt. Gutten var død, før ambulancen rak frem. En tragisk, men på mange måder ordinær dødsulykke. Lokalavisen havde noter det i en kort notis på side 4. Ingen billeder. Ingen store opslag. Bare et navn, en alder og en formulering om, at de pårørende var varslet. Michael trak lagenet ned. Forsigtigt, som om han afklædede en sovende. Brystkassen var intakt, mærkeligt nok. De fleste frontkollisioner gav massive indre skader, men her så huden næsten urørt ud. Blåmærker over skuldrene fra selestroppene, et lille kut i panden, som allerede var limt. Ellers ingenting. Gutten kunne have sovnet ind. Han fortsatte nedover. Armene, magen, hoftene. Alt registreret. Alt noter på skemaet, som lå på bordet ved siden af. Proceduren krævede fuld inspektion af kroppen før kremation eller kistelægging. Eventuelle skader, mærker, tatoveringer, alt skulle dokumenteres. De pårørende havde ret til at vide. Retsmedicinerens rapport lå allerede i journalen, men Michael vidste af erfaring, at afvæk forekom. Ting blev overset. Ting blev glemt. Han greb tak i skulderen for at snu kroppen. Huden var kald og stiv under handskene. Dødsstivheden var på vej til at slippe, men kroppen var fortsat tung og uvillig. Med et forsigtigt ryg fik han den over på siden. Ryggen blottede se mod lysrøret. Først så han ingenting. Bare en blæk rygtavle, muskulær men urørt. Så bød han se nærmere, mysende mod huden og stivnede. Mønstret var umuligt. Det kunne ikke være der. Linjerne var tynde, kirurgisk præcise. De løb fra venstre skulderblad, buede ned over rygsøjlen i en vinkel, krydsede hverandre, delte C, samlede C igen. Ikke tilfældige skrammer. Ikke rifter fra asfalten. Dette var noget andet. Dette var tegn. Runer. Michael kendte en klump vokse i halsen. Han rettede sig op, tog et skridt tilbage og stirrede på ryggen forfra. Mønstret blev tydeligere på afstand. Det lignede på det, han havde set i gamle bøger om vikingtid. Om helleristninger hugget i stein. En sekvens af vinkeltegn, vertikale strikker og diagonaler, som hang sammen i et sprog, han ikke forstod. Han trak af se handskene, pludselig kvalm, og greb mobiltelefonen. Politiet i Drammen, vagttelefonen. Stemmen i andre enden var rolig, professionel. Michael svælgede, munden tør som sandpapir. Mit navn er Michael Johansen. Jeg ringer fra Drammen Begravelsesbyrå. Jeg står her med et mandligt lig, 27 år, død i en motorcykelulykke for 3 dage siden. Ja, det er noget på ryggen hans. Noget, som ikke er nævnt i rapporten fra retsmediciner. Det ser ud som indrids. Som om nogen har skåret indtegn. Runer. En pause. Så, skarper. Er du sikker? Kunne det have sket under ulykken? Nej. Linjerne er for præcise. Dette er gjort med et instrument. Et skæreværktøj. Og de er ferske. Kanskje 2 dage gamle. Ikke betent. Postmortem. Han hørte tastaturklik i baggrunden, dæmpet prat. Så kom stemmen tilbage, tyngre denne gang. Rør ingenting. Ikke rør kroppen. Vi sender folk med en gang. Forbliv der du er. Michael er på og tvang se til AC på ryggen igen. I det flimrende lyset fra lysrøret syntes han tegnene bevæget se, som om de pustede. Frode Berg lukkede døren til arkivrummet, og lot stilheden omsluttede ham. Rummet lå i kælderen under Universitetsbiblioteket i Oslo. En blindtarm af beton og metalreoler, som forvidste om og færre besøgte. Hernede fandtes det ingen vinduer. Ingen dagslys. Bare den jævne summingen fra ventilationen og den tørre, papiragtige lugten af bøger, som var gamle nok til at have overlevet både pest og reformation. Han trivedes her. Det havde han altid gjort. Støvet, stilheden, ordenen. Systemet. Hver bog på sin plads. Hvert manuskript katalogiseret efter herkomst, alder og sprog. Han havde selv bygget store dele af systemet, tilbage på 90-tallet, da han kom til universitetet som ung stipendiat,
med en afhandling om norrøn filologi. Dengang drømte han om et professorat, en lærerstol, et navn i fagtidsskriftene. Men årene gik, og stilheden i kælderen blev tyngre. Afhandlingen blev liggende. Stipendiet blev til en fast arkivarstilling, og han fandt ro i det. Tro det eller ej. Nå, 2 år senere var han en anonym skikkelse i korridorerne. En mager, gråhåret mand i tweedjakke og briller, som ingen hilste på. Men det plagede ham ikke længere. Anonymiteten var hans skjold. Hans frihed. Han satte forsæk skinmappen på skrivebordet og åbnede den med omhu. Inde lå dagens avis, brettet op på nekrologsiden. Han havde allerede cirklet ind den aktuelle notisen med blyant. En vane, han havde perfektioneret gennem årene. En 20 år gammel motorcyklist, omkommet på riksvej 23. Kort notis. Ingen billeder. Ingen omtale af ceremonien. En død, som allerede var i færd med blækkene. Frode læste notisen en gang til, skjøv brillerne op på næsen og nikkede langsomt for sig selv. Dette var den rette. Ung, uventet død, knapt registreret af verden. En, som ikke døde i kamp, men i tilfældighedens vold. En, som fortjente mere. Han trak ud en af de nederste skuffene i skrivebordet og åbnede det skjulte rummet, han havde bygget bag en løs plade. Der lå instrumenterne, pakket ind i lin som relikvier. Skalpellen med det udskiftbare bladet. Forstørrelsesglasset. Blækhuset med den svarte blandingen, han selv havde tilberedt etter opskrifter fundet i middelaldermanuskripter. Og notatbokken, den tykke, slidtebukken der, hver eneste overføring var dokumenteret med dato, klokkeslæt, navn og runesekvens. 9 overføringer så langt. Denne natten skulle blive den 10. Han strøk fingrene over notatbokkens omslag, kendte det mygge lagret mod fingertuppene. Det var noget hellig over dette øjeblikket, noget som overgik alle de årene, han havde brugt på, og oversætte andres ord. Dette var hans eget værk. Hans skrift, bogstaveligt talt. Ridset ind i kødet på dem verden, allerede havde glemt. Valhøl bider 10, viskede han. Valfader venter dig. Ordene føltes tunge på tungen, gamle og sande. Han havde fundet dem i en afhandling om førkristne gravritualer, en obskur tekst fra 1700-tallet, som hævdede, at vikingerne troede skæbnen kunne ændres efter døden. At sjælen kunne løftes fra vanære til ære, ved at en kyndig hånd ridsede de rette tegnene i huden. Teorien var kontroversiel, latterliggjort af moderne historikere. Men Frode vidste bedre. Han havde læst kildene på originalsproget. Han havde set sammenhængene, de andre overså. Motorcyklisten skulle ikke længere være et offer for tilfældighederne. Han skulle blive en kriger. Tegnene skulle åbne vejen. Frode rejste sig og fandt frem den gamle universitetsjakken, han altid brugte på nattevandringer. Grå, anonym, med en refleksstribe på ryggen, som fik ham til at se ud som en hvilken som helst ansat på vej hjem fra overtid. I inderlommen lå adgangskortet. Ikke hans nåværende, men et ældre kort fra den tiden arkivet havde været tilknyttet Rigshospitalets dokumentationscenter, med tilgang til flere bygge end nogen havde brydt sig om åsbærere. Han havde beholdt det. Opgradet det stille, hver gang systemene blev skiftet. Ingen havde lagt mærke til det. Ingen lagde mærke til arkivarer. Han slukkede lyset, låste døren og gik op trappen mod natten. Oppe i gaten traf den kalde marsluften ham i ansigtet. Han trak pusten dybt, kendte metallet fra blækhuset tynge i jakkelommen og begyndte at gå mod togstationen. Turen til Drammen tog 35 minutter. Han ville være fremme før midnat. Mens han gik, gentog han runerækken ind i C, tegn for tegn, som en bøn. Kaunan. Turs. Reido. Ansus. Ild. Turs. Rejse. Ås. Ilden som rensede. Tursen som vogtede døren. Rejsen sjælen skulle foretage. Åsene som tog imod. 40 minutter senere satte han på nattoget mod Drammen, med panden mod det kalde vinduet og blikket festet på mørket udenfor. Lommelygten, skalpellen og blækhuset lå urørlige i jakkelommen. Ingen af de andre passagerne så på ham. Michael Johansen stod i døråbningen til præpareringsrummet, da politiet ankom. 2 uniformerede betjenter og en kriminaltekniker i hvid dragt. De gik ret forbi ham uden et ord og stillede sig rundt borgen. Lyset fra lommelygtene der stansede over kroppen, over ryggen, over tegnene. Herre Gud, mumlede en af dem. Hvad i helvede er dette? Teknikeren bøjede sig ned. Kameraet klikkede. Ingen svarede. Ingen havde svaret. Bare den nakne huden, de umulige linjerne og stilheden, som fulgte dem. Udenfor i natten rullede et nyt tog ind på Drammen station. En dør gled op. En mand med en slidt universitetsjakke steg ud på perronen, trak kraven op mod kulden og begyndte at gå mod sygehuset. Han vidste ikke, at politiet allerede stod bød over hans sidste værk.
Han vidste ikke, at Michael Johansen havde set noget, han aldrig skulle set. Han vidste bare, at ritualet ventede, og at det måtte fuldføres, før morgengryet kom. Del 2. Første mærke. Sommeren 2010 havde været varm og ildelugtende. Frode huskede det godt, ikke på grund af solen, men på grund af den råtnende elvelugten, som drev ind over Drammens centrum fra fjorden. Han havde flyttet til lejligheden sin i byen bare et halvt år tidligere, en trang toværelses i en gammel murgård fra 1890-tallet. Flyttingen var ikke planlagt. Den var en konsekvens af, at universitetet havde omstruktureret arkivtjenesten og sagt op aftalen med Rigshospitalets dokumentationscenter. Frode havde fået beholde jobben, men kontoret blev flyttet til campus på Blindern. Adgangskortet til sygehusets arkivfløj skulle egentlig være leveret ind. Ingen spurgte efter det. Han satte ved køkkenbordet den augustkvælden med avisen spredt ud over bordpladen. Ikke Nationalavisen, men den lokale udgaven af Drammens Tidende. Den tykke papirudgaven, som fremdeles indeholdt hele dødsannoncer i petitsektionen bagerst. Han læste dem alle. Ikke af morbid nysgerrighed, men med en systematisk tålmodighed, som mindede om måden, han katalogiserede sjældne manuskripter på. Hvert navn, hver alder, hver dødsårsak. Gutten var 19. 19 år og allerede borte. Notisen var kort. Omkommet i en bilulykke på E18 nat til søndag. Promillekøring af en anden chauffør. Offeret var passager. En forbikøring, som gik galt. Han efterlod sig forældre og en yngre bror. Begravelsen skulle finde sted i Bragernes Kirke onsdag. Frode læste notisen 5 gange. Så bredte han avisen sammen, trak frem saksen fra køkkenskuffen og klippede ud nekrologen. Den lille firkanten af avispapir lagde han i en konvolut sammen med de andre, han havde samlet den sommeren. Potentielle kandidater. De, som døde bråt, tilfældige, uden at have noget at forsvare sig med. De, som ifølge kildene hans, var dømt til at havne i hel. Det underjordiske dødsriget for dem, som ikke fik en våbendød. Gutten var perfekt. Han rejste sig og gik til soverummet. Der, bagerst i klædskabet bag en række af identiske hvide skjorter, stod en pappeske mærket Forelæsningsnotater 1997. Inde lå det, han trængte. Skalpellen, fremdeles i originalemballage. Købt på et medicinsk forsyningsudsalg, i centrum, da han havde sagt, han trængte den til bokbinding. Forstørrelsesglasset han allerede ejede. En lommelygt med rødt filter, slik at lyset ikke skulle synes gennem vinduer. Blækhuset var ikke fyldt endnu. Det kom senere efter, at han havde fundet opskriften i et gammelt farmakope-manuskript. For nå holdt det med skalpel. Han pakkede udstyret i en liten skuldervæske af svart lær og satte se på sengen. Hændene skalv. Ikke af frygt, men af noget andet. En forventning kanskje. En spænding, han ikke havde kendt, siden han som ung student fandt en uopdaget runeinskription i en markommentar i et pergament fra 1200-tallet. Følelsen af at stå på tærsklen til noget nyt. Noget sandt. Klokken blev 11. Han rejste se, tog på se, en mørk jakke og forlod lejligheden. Bilen stod parkeret i baggården. En gammel grå Volvo 200 og førte som startede på første forsøg. Han kørte sagte gennem de tomme gatene over bybroen, op mod sygehusområdet, som lå på åsen, med udsigt over fjorden. Klokken var 11:15, da han svingte ind på parkeringspladsen for ansatte. Den var næsten tom. Nattevagtene parkerede på fremsiden. Her bak var det stille. Frode blev siddende i bilen et øjeblik, puste roligt, samle se. Så greb han væsken, låste bildøren og gik mod personalindgangen. Kortlæseren ved døren var af den gamle typen. Magnetstrib. Han drog kortet gennem sporet. En pause. Et grønt lys. Låsen klikkede. Han var inde. Institut for Retsmedicin holdt til i en fløj af det store sygehuskomplekset, knyttet til patologiafdelingen med en lang, underjordisk korridor. Frode kendte vejen. Han havde gått den tidligere i arkiveren, for at hente dokumenter og obduktionsrapporter, som skulle digitaliseres. Dengang var det dagtid. Han havde hvidt frak og et ID-kort, som hang synligt på brystet. Når var det nat, og han gik alene i mørket, med bare nødlyset fra exit-skiltene som ledelys. Korridoren lugtede desinfektionsmiddel og noget andet, noget som mindede om råtkørt. Han fokuserede på skridtene. Dæmpede jævne uden hast. Ingen skulle høre ham. Ingen skulle se ham. Rummet for opbevaring af lig lå bagerst i fløjen. Bag 2 tunge ståldøre med gummilister, som sørgede for, at kulden holdt sig inde. Den første døren var ulåst. Den andre krævede kode. Koden havde han fået af en uforsigtig vagtmester 3 år tidligere. En mand, som troede, han gav arkivaren tilgang til varmecentralen. Frode tastede koden. Døren gled op.
Kulden slog mod ham som en væg. Rummet var mindre end han havde forestillet sig. 4 borgere stod på række, hver dækket med grønne lakaner. På væggen hang et diagram, som viste placeringen af de ulike organer i menneskekroppen. Et stålbord i hjørnet. En vask. Hylder med bokser og instrumenter. Det lugtede kaldt metal og formalehyd. Han stod stille i døråbningen og lyttede. Ingen lyder bortset fra den dybe summingen fra køleaggregatet. Så gik han frem til den nærmeste borgen og løftede lagenet. Ansigtet var ældre. Kvinde. 60 kanskje. Han trak lagenet på plads igen og gik videre. Den næste. En mand, middelaldrende. Tatoveringer på brystet. Ikke ham. Den tredje. Gutten var der. Frode kendte ham igen fra billedet i avisen, selvom ansigtet nu var blegt og slapt. Håret var klippet kort. Øjnene lukket. Læberne så vidt adskilt. Han så yngre ud end 19. Kroppen var intakt. Ingen synlige skader. Brystkassen urørt. Armene langs siden. Den venstre underarm bar et lille ar. Kanskje etter et barndomsfald. Frode trak pusten dybt og trak frem skalpellen. Det var ingen tvivl længere. Bare handling. Han bredte lagenet ned til korsryggen og rullede gutten forsigtigt over på siden. Huden var kald og glat under handskene. Han havde taget på C i korridoren. Porestørrelsen var jævn, ungdommelig. Skulderbladene stod ud som 2 afrundede knokker. Frode placerede forstørrelsesglasset på borgens metalkant, justerede det røde lyset fra lommelygten slik, at det faldt jævnt over rygfladen, og begyndte. Det første snittet var grundt. Bare et prøvesnit. Han kendte modstanden fra overhuden, den lette, seje følelsen af levende væv, som endnu ikke var helt forandret. Men det blødede ikke. Liget var tappet. Snittet lå som en hvid stræk mod den blege huden. Han indspisede det gennem forstørrelsesglasset. Kantene var rene. Tegnet var begyndt. Næste snit. Dybere. Sikrere. Han skar ind den første runen. Kaunan. Ildrunen. 2 vinkler, som mødtes i en spids, som en flamme vendte opover. Så Tursen. 3 strækker, som dannede en tårn. Deretter Reido, rejserunen, en diagonal med en krok. Til slut Ansus, åserunen, det guddommelige pust. En vertikal med 2 skråstilte armer. Han skar langsomt og præcist. Hver rune i en sekvens, han havde øvet ind foran spejlet kvældene før. Da den sidste strikken var ridset ind, rettede han sig op og betragtede værket. 4 runer. En bro mellem verdenene. Huden var hoven langs snitkantene, men det ville snart Lærke se. Ingen ville se det, når lagenet kom på igen. Ingen undtaget den, som forberedte kroppen til begravelsen. Og inden den tid ville tegnene bare være svage ar, forklaret bort som trykmærker eller små rifter. Han trak pusten, kendte en ro sænke sig over ham. Det var gjort. Han havde åbnet vejen. Udstyret blev pakket varsomt ned i væsken. Lyset slukket. Døren lukket. Koden tastet ind igen for ålåse. Han gik den samme vejen tilbage gennem den underjordiske korridoren. Ud i natten, ind i bilen. Klokken var 1:30, da han parkerede i bakgården hjemme. Lejligheden var akkurat slik, han forlod den. Han satte fra sækvæsken, vaskede hænderne i det lille køkkenet og skænkede et glas vand. Så satte han sig ved bordet igen foran avisen, som fremdeles lå opslået på nekrologsiden. Forsiden af Drammens Tidende viste et billede af en politiker, han ikke kendte igen. Et budgetoverskud, en fodboldkamp. Verden fortsatte som før. Men for gutten på borgen var alt forandret. Døden var ikke længere en blindvej. Den var en dør. Frode tog frem notatbokken. Førte ind dato, klokkeslæt, navn, runesekvens. Under rubrikken resultat lod han pladsen stå tom. Det fandtes ingen måde at måle resultatet på, ikke i denne verden. Men han vidste. Troen var tilstrækkelig. Han lukkede bogen og blev siddende i mørket til solopgangen begyndte at sive gennem køkkenvinduet. Der rejste han lagde sig på sengen med klærne på, og sovnede til lyden af byens første morgenbusser. Ritualet var fuldført. Det første af mange. Del 3. Valhall kalder. 3 år gik. 3 år, da Frode Berg levede 2 liv. Om dagen var han den grå arkivaren i kælderen under universitetsbiblioteket. Han katalogiserede manuskripter, besvarede sporadiske fagforespørgsler, spiste madpakke alene i kantinen, forlod aldrig kontoret etter klokken 4. Kollegaerne glemte ham mellem møder og lunchpauser. Nyansatte troede han var pensionist. Om natten var han en skriftlærer. En rispende pen mod glemselens kød. En som genåbnede porter gudene selv havde stængt. Notatbokken vokste. Fra et navn til 4. Fra 4 til 7. Hver indførsel var præcist formuleret, med dato, klokkeslæt, afdødes navn og runeformelens sammensætning.
I marken noterede han observationer om snittets dybde, blækkets absorption, hudens tilstand. Han kunne have skrevet en videnskabelig afhandling om postmortale rituelle indgreb. Tanken morede ham. Kanskje en dag, når værket var fuldført og verden endelig så sandheden, ville disse notaterne blive publiceret. Der ville de forstå. Alle sammen. Den 5. overføring fandt sted en regntung nat i marts 2011. Offeret var en 18 år gammel gut, druknet under isfiske på Steinsfjorden. Avisen havde videt ham 3 linjer under lokale hændelser. Savnet siden onsdag, fundet af dykkere fredag morgen, antaget drukning efter år har gått gennem isen. Ingen billeder, ingen interview med familien. Gutten forsvandt ind i glemslen før nogen rakk at udtale navnet hans 2 gange. Frode læste notisen over frokosten og kendte den velkendte varme bræse i brystet. Dette var kandidaten. Ung. Pludselig død. Ingen heltedåd. Bare et fejlskær på blank is. Han fortjente sin chance. Samme nat stod han i kælderetagen under Rigshospitalets retsmedicinske afdeling. Proceduren var indarbejdet næsten rutine. Toget, den stille gaten, indgangsdøren, som åbnede se med et svagt klik, korridorerne, som lå tomme og dunkle under natbelysningen. Ingen vagter i denne fløjen. Ingen alarmer. Sygehuset stolte på låsene, og låsene stolte på Frode. Han fandt gutten i rum nummer 4. Liget lå på en stoltrense, dækket af et standardlagen. Frode trak det til side og inspicerede rygpartiet i det smale lyset fra hovedlygten. Huden var blæk, næsten voksagtig, med en svag blålig tone langs rygsøjlen. Kuldeskader på fingrene, ellers intakt. Han valgte runerne med omhu denne gang. Lavkas, vandet, indsøen, undergangen i det kalde dybet. Han snudede tegnet, inverterte kraften, formede en ny overgang. Fra druknet offer til søfarende kriger på vej mod Valhall. Så lagde han til Algis, beskyttelsen, og Eivas, barlinden, som bandt verdener sammen. Formelen var dristig, kanskje hans mest komplekse til nå. Skalpellen gled ind i huden med et mygt, raspente suk. Blodet kom ikke længere. Læggene var tømt, præpareret, pumpet fri for væske. Bare den tørre dermis mødte stålet. Frode arbejdede langsomt, metodisk. Linjerne måtte være præcise. En fejlpladseret rist kunne forstyrre overgangen, forvrænge rejsen, kanskje til og med stænge porten. Da formlen var fuldført, åbnede han blækhuset. Blandingen var ny, en forbedret recept baseret på en islandsk opskrift fra 1400-tallet. Knust trækul, linolie, en dråbe bivoks og noget, han havde afdækket i en obskur afhandling om norrøn gravmagi, aske fra brændt ejner. Han duppede en fin pensel i væsken og trak den forsigtigt over snittene. Linjerne sugede til sefaring, svart som nattens eget blod. De stod nu tydeligt frem mod den blege huden, markerte og levende. Frode betragtede værket et langt øjeblik, greb om penslen, pusten rolig. Aldrig havde en runeformel været så synlig. Aldrig havde overgangen føltes så virkelig. Nå er du ikke længere druknet, hviskede han. Nå er du farende. Find din bølge. Find din strand. Han trak lagnet tilbage, ryddede instrumenterne og forlot rommet i samme rolige tempo, som han var kommet. I toget på vej hjem notede han alt i bogen. Hænderne skalv ikke. De havde sluttet at skælve for længe siden. Året efter fandt han den 6. En 19 år gammel jente, død i et herberg for rusafhængige på Grønland. Heroinoverdose. Fundet på et kaldt betongulv med nålen fortsat i armen. Hun havde været pæn en gang, før livet tok hende. Nekrologen, om man kunne kalde den det, bestod af en enkelt linje i en digital dødsannonce, sat ind af et offentligt kontor. Frode grådte ikke. Han grådte aldrig. Men noget strammede se i brystet, mens han læste. Disse unge menneskene, disse ufærdige sjælene, de var ikke tabere. De var krigere, som havde faldt i fejlkrig. Heroin var dragen, det moderne monstret, og hun havde tabt slaget. Men ingen fortalte om hendes mod. Ingen rejste sten på hendes grav. Han bestemte se for en dristigere formel den natten. Tiwas, krigens stjerne, og Urus, urkraften, pladseret over nyernes energi. Han forestillede sig, at tegnene ville vække hendes kampvilje i dødsrigget, give hende styrke til at kæmpe sig gennem hel og op mod Valhall. Han arbejdede i næsten 30 minutter, længere end nogen gang før, og da han var færdig, hvilte han håndfladen mod den kalde huden hendes i et øjebliks tavs meditation. Det var under denne overføring, han først oplevede noget nyt. Mens han stod der i mørket med blækpenslen, syntes han tegnene glødet. Ikke fysisk, en optisk illusion, antog han, skabt af hovedlygtens refleksion. Men i det glimtet kendte han noget andet. En varme. En dirring i luften, som om rummet trak pusten.
Han snudede sig bråt. Ingen var der. Korridoren lå tom. Men følelsen blev siddende i ham længe efter, at han sat på nattoget hjemover. Tegnene havde talt. For første gang i hans liv havde runene svart. Den 8. var en 17-åring fra Hemsedal, en snøbrætkører, som havde mistet kontrollen uden for løjpa og truffet et træ i 80 km i timen. Dødsfaldet fik en halv spalte i lokalavisen, med billede af gutten smilende i solbriller og hjelm. Han så usårlig ud. Udødelig. Slik de alle gjorde, før døden indhentede dem. Denne gang valgte Frode stedet med strategisk omhu. Gutten lå på sygehuset i Drammen, ikke i Oslo. Mindre sikkerhed, færre spørgsmål. Han tog bussen denne natten, siddende bagerst med bagen trygt i fanget, og spasede ind gennem sygehusets ubemandede sideindgang. Ingen vagter. Ingen kameraer. Systemets blindzoner var hans motorvejer. På borgen tegnede han det, han kaldte sin store formel. 5 tegn i sekvens. Reido for rejsen. Kenas for ilden i blodet. Sovilo for solen, som snøbrætkøren havde jaget mod. Algis for gudenes beskyttelse. Og til slut Otala, arven, for at gutten skulle finde vejen hjem til forfædrenes haller. Da han drog penslen over snittene, blev den svarte farven suget ind med en nærmest tørstende hastighed. Som om huden selv ville have den. Etterpå stod han i den tomme korridoren og lyttede til stilheden. Det var da han begyndte at forstå rækkevidden af det, han gjorde. Dette var ikke længere ensomme barmhjertighedshandlinger spredt over måneder. Dette var et projekt. Et kald. Han talte på fingrene. 6, 7, 8. 13 skulle det blive, havde han bestemt sig for, inspireret av tallet i den ældre futharken. 13 tegn. 13 rejser. 13 själer løftet ut av glemselens sump. I juli 2013, en måned efter snøbrætkøreren, satte Frode på hybelen sin med notatbogen åben foran sig og lot blikket gli over navnene. 8. Han var over halvvejs. Han strøk fingertuppene over blæksiderne, kendte det tørre papiret og tænkte på alle de, som ventede derude. Alle de, som døde i stilhed hver eneste uge, urørte af heltemodets narrativer, uværdige i dødens harde øjne. Han lukkede bogen og så ud vinduet mod den lyse sommernatten. En måge skreg over hustakene. Byen sov, slik den altid sov. I det fjerne, næsten uhørbart, syntes han nogen viskede navnet Hans. Frode. Han stivnede til, lyttede. Ingen nye lyder fulgte. Bare vinden mågeskrikkede, den evige summingen fra byens maskineri. Men inde i ham vidste han. Tegnene talte noget. Runene kaldte. Valhall råbte, og han var stemmen, som svarte. Del 4. Skygger i gangen. Februar 2015 kom med snøstormer, som lammede hele Buskerud. Frode likte uværet. Det reducerede antallet vidner. Snøen dæmpede lydene, pakkede byen ind i en myg, lydløs dyne, der selv de mest påpasselige sov dybere. Han var nå 50 år gammel, selvom ansigtet i spejlet så ældre ud. Rynkene rundt munden havde blivet dybere, håret tyndere, men hænderne var de samme. Stødige, præcise, en kirurgs hænder uden kirurgens lønningspose. Han havde udført elev-overføringer siden 2010. 2 til, og tallet 13 ville være fuldbyrdet. Derefter, tænkte han kanskje, kunne han hvile. Kanskje. Men først ventede den 12. Kandidaten denne gang var en 24 år gammel stillasarbejder fra Lier. En ung mand, som havde faldt 12 meter fra et tak og landet på betondækket under. Døden var øjeblikkelig, skrev avisen. En stillasmontør, som ikke havde festet sikringslinen rigtigt. Familien beskrev ham som en vildstyring med hjerte og guld. Notisen var liten, placeret mellem en reportage om snømåkingstvister og en annonce for vinterdæk. Frode læste den langsomt, slik han altid gjorde, og kendte den gamle overbevisningen tænde til. Arbejdsulykke. Brå død. Ingen heltedød. Ingen kamp. Gutten havde faldt, enkelt og brutalt, som en stein fra et stup. Sjælens skæbne var besælet med mindre nogen greb ind. Han pakkede udstyret nøje. Samme skalpel, nyt blæk. Han havde forbedret blandingen igen, tilsat brændt bjørkebark. Ren bomuldsstot, hovedlygt med nyt batteri. I tillæg lagde han ved en ekstra genstand, en blyantstump og et lille kvadratisk papirark, hvorpå han havde notet runesekvensen for kvælden. En huskelap, slik en forelæser ville have med se notater til katteteret. Han lå indvendig af sammenligningen. Sygehuset i Drammen var stille, da han ankom 12:30. Snøen faldt tungt, store, våde fælder, som fæstede se til jakken og smeltede mod huden. Han smøg sig ind via den gamle varemodtagslemmen på nordsiden, en rute han havde opdaget sommeren før.
Døren var af træ, tung og umalt, og låsen kunne dikeres med et enkelt bøjet stålstykke. Han havde lært teknikken fra en bog om historiske bygningslåser. Arkivarens fordel. Inde i kælderkorridoren slog den velkendte lugten mod ham. Desinfektionsmidler, fugtig beton og noget underliggende sødlig, som blomster på vej til åvisene. Han bevægede sig roligt, hovedlygten indstillet på svageste styrke. Rødfilteret foran glasset malte verden i dybe burgundertoner. Skyggene dansede langs væggene. Han passede patologiafdelingens prøverum, drejede til venstre ved branddøren, gik den korte trappen ned til det underjordiske planet, der liggende opbevartes. Alt var som det plejede. Den samme summingen, den samme kulden, den samme stilheden. Han trak pusten ud, en lang, kontrolleret udpust, og skjov op døren til rum nummer 3. Så stivnede han. Lyden kom bakfra. En metallisk skrabing, som en nøkkel mod et låsecylinder. Etterfuldt af tunge, rytmiske skridt mod betongulvet. Nogen kom. Gående sagte, men bestemt, i korridoren han netop havde forladt. Frode snudede sig instinktivt. Hovedlygten svejbte over døråbningen og kastede et flygtigt lysglimt ud i gangen. Skridtene stansede. Hallo? Stemmen var mørk, rolig, men vågen. En mand. En vagt. Frode kendte adrenalinet pumpe gennem kroppen. En isnende, skarp bølge, som rev ham ud af den meditative roen og kastede ham ind i ren overlevelse. Han slukkede hovedlygten med en tommelfingerbevægelse, trak sig bag den åbne døren og pressede ryggen mod den kalde væggen. Pusten blev grund, lydløs. Lommelygten til vagten fejede over gangen udenfor. En hvidt, søkkende stribe, som gled langs væggene, over døråbningene, over gulvet. Frode så den nærme se. Lysstrålen nåede tærsklen til rummet, stansede et øjeblik, svejbede innovere og traf den tomme borgen i midten. Frode holdt pusten. Musklerne i kæven var stramme som kabler. Skridtene kom nærmere. 2 meter. 1 meter. Han kunne høre vagten puste. En tung næsepust, gennem en forkølet næse. Lyset dansede over instrumentbordet, fandt metalglansen af en skalpelbakke, blev liggende der et sekund. Så bevægede det sig videre, sagte, langsomt, og trak sig tilbage ud i gangen. Nogen her? Stemmen igen, nærmere nå, næsten i døråbningen. Frode kunne se omridset af en stor skikkelse, en bred uniformeret ryg, en hånd på en lommelygt. Han trykkede sig dybere ind mod væggen, kendte den ru betonfladen mod rygsøjlen, og tvang sig selv til absolute stilhed. Så. Et langt suk. Skridtene begyndte igen, denne gang bevægede de sig bort. Vagten gik videre ned korridoren, mod lagerrummet for kemikalier. Døren, der åbnede sig, lukkede sig, og så var det stille. Frode ventede. 1 minut. 2. Så pustede han ud, langsomt, lydløst, og kendte svetten klamre sig til tindingene til trods for kulden. Hændene skal igen, slik de ikke havde gjort siden den allerførste natten. Han pressede dem mod hverandre, tvang dem til ro. Overføringen måtte aflyses. Det fandtes ikke noget valg. Vagten ville komme tilbage, kanskje med kollegaer, kanskje med politi. Frode vidste, at han måtte ud af bygget, før nogen opdagede, at en dør stod ulåst. Han trak sig ud af rummet, gik den samme vejen tilbage, hver fiber i kroppen på vagt. I trappen lyttede han i flere minutter, før han vågede at bevæge sig videre. Lemmen ud til varemodtaget gled op lydløst. Snøen faldt fortsat, tæt og uden noget. Han gik ud i natten og lod den kalde luften omslutte ham. Klokken var 2, da han endelig sat på plads i lejligheden, med et glas vand i den skælvende hånd og blikket festet på notatbokken foran se. Den 12. overføring var ikke udført. Stillasarbejderen lå fortsat urørt på borgen, og sjælen hans drev endnu i glemselens tåge. Frode lukkede øjnene og hørte attervagternes skridt. De rungede i hovedet hans, et ekko, som ikke ville tie. Det var første gang, nogen havde været så nær. Første gang systemets blindzoner havde svigtet. Han skjøv bogen fra se og rejste se, begyndte at gå uroligt frem og tilbage i det trange rummet. Rutinerne måtte ændres. Alt måtte ændres. Han kunne ikke længere stole på de gamle tidspunktene, de gamle indgangene. Vagtene var kanskje blidt flere. Rutinerne deres omlagt. Overvågningskameraer installeret. Han huskede pludselig et nyt kamera, han havde set i hovedkorridoren på vej ud. Et lille, diskret objektiv under taget. Havde det fanget ham? Havde nogen set en mager mand i mørk jakke snige sig langs væggene? Paranoiaen fæstede grebet. Den krøb ind i ham som mug i papir, sagte, ubåndhørlig. Han tjekkede vinduerne, låsene, trak for gardinerne.
Notatbokken lagde han i det skjulte rommet i skrivebordet, men det føltes ikke længere trygt. Tænk om nogen fandt den. Tænk om nogen forstod. Midt i denne stormen af frygt skete imidlertid noget uventet. Mens han stod ved køkkenvinduet og stirrede ud i snøkaoset, hørte han en hvisking. Ikke en vag fornemmelse, men en tydelig, koncis lyd, som en stemme talte ret ind i øret hans. Ikke stands, de venter. Han snudde sig bråt. Rummet var tomt. Ingen stod der. Men hviskingen blev hængende i luften. En dirrende etterklang af konsonanter og vokaler fra et sprog, han kendte bedre end sit eget. Norrønt. Ordene var norrøne. Der bida. De venter. Han trak pusten skarpt. Det kunne være udmattelse. Søvnmangel. Stress. Men han vidste, inderst inde, at runene havde begyndt at tale. Ikke som metafor, men som levende tegn, som vibrerede i blindskriften bak øjelokkene hans. Han lagde se på sengen og stirrede i taget, og i træværket så han pludselig strikker forme C, runer som groede ud af årene i furuplankene som sop fra Morgan Bark. Kaunan. Torsdag. Rido. Ansus. Ild. Turs. Rejse. Gudepust. Sekvensen fra den allerførste overføring dansede foran øjnene hans. Han smilte, trods skælvingen i hænderne. Frygten var der fortsat, men den var nå blandet med noget andet. Ærefrygt. Han var ikke længere bare en udfører af ritualet. Han var en deltager i en samtale, som strakte sig over 1000 år. De næste uger ændrede han alt. Nattogene blev forkastet til fordel for en gammel cykel, han havde arvet efter en onkel, med slidte dæk og en lygt som flakkede. Han ankom sygehusene nå tilfældige nætter, gerne mellem 3 og 4 om morgenen, da selv de mest udslidte nattevagter duppede af i kontrolrummene. Han studerede vagtplaner ved Ålade, som han søgte om indsyn i offentlige dokumenter til et forskningsprojekt. Han kartlagde kameraernes blindzoner med arkitektens grundighed. Ingen detalje var for litten. Retrætten fra Drams sygehus den natten blev et vandskille. Han havde sat skyggen i gang, men skyggen havde også sat ham, og man uden at vide, hvad den så. Likevel, skyggen var en varsler. Nogen begyndte at ane konturerne af hans værk. Verden snørte sig sammen. Like fuldt kælte runene. Og Frode vidste, at han ikke kunne 10. Stillasarbejderen ventede fortsat. 2 til, og tallet ville være 13. Han åbnede notatbokken den natten under lyset fra en enslig pære og førte ind en ny rubrik. Observationer efter nær hændelse. Med sirlig håndskrift beskrev han mødet med vagten, ruten han havde brugt, tidspunktet, lydeffektene, kulden, snøen og til slut hviskingen. Spørgsmålet han stillede sig selv til slut, var om runene nå ville lede ham aktivt. Nogle dage senere fandt han svaret i form af en ny nekrolog. Denne gang om en 26 år gammel kvinde fundet død i Mjøsa efter en fest. Han vidste med en gang, med en indre sikkerhed, som overgik alt tvivl, at dette var den 12. Og at natten for hendes overføring ville blive uden skygger i gangen. Del 5. Det stille vidnet. April 2018 kom med en fugtig, grå stilhed, som lagde sig over Drammen som et vådt uldtæppe. Frode Berg var nu 50 år gammel, men bevægede sig med den samme forsigtige præcision, som han havde tilegnet sig gennem et 10 år med natlige ceremonier. Hænderne var rolige igen. Paranoiaen fra 2015 havde blivet en integreret del af ham. En skygge han bar med sig overalt, men som han havde lært at arbejde i pagt med. Han sov lettere, hørte lyder ingen andre registrerede, og beregnede risiko med en arkivars kalde nøjagtighed. Kandidaten denne natten var en 23 år gammel kvinde, fundet død på et hospits i Oslo 2 dage tidligere. Heroinoverdose. Ingen pårørende meldt. Ingen nekrolog udover en standardnotis fra sygehusets administration. Hun havde været vakker engang, ifølge billedet i den digitale journalen, han havde skaffet sig tilgang til, men årene med rus havde gnaget trækkende ned til et grovt udkast. Frode så likevel krigeren under slaggene. Han så en sjæl, som havde kæmpet, om end med fejl våben, og faldt alene i mørket. Han pakkede væsken med ekstra omhu denne kvælden. Skalpellen, blækket, forstørrelsesglasset, hovedlygten og en genstand, han aldrig før havde taget med ind i et likhus. Den lå inderst, svøbt i et rent lommetørkle. En indgangssprøjte fyldt med en mørkebrun væske. Doseret nøjagtigt etter vægtestimat. Han havde skaffet stoffet i fjor, gennem en møjsommelig opbygget kontakt på Grønland. En mand, som troede, han solgte til en ældre, fortvilet far. Skæbnens ironi. Frode betragtede sprøjten som en forsikring. En sidste udvæg, der som skyggen i gangen pludselig skulle få et ansigt. Bilen stod parkeret i bakgården. Den gamle Volvoen startede på første forsøg, som altid, og han rullede lydløst ud i natten.
Klokken var 1:15, da han svingte ind på den bortgemte personalparkering ved Drammen sygehus. Toka lå tæt mellem bygningene, og han takkede vejrgudene for kamuflagen. Adgangen gik knirkefrit. Døre åbnede sig, korridorer lå øde. Han kendte hver afstikker, hvert knirkende gulvbord, hvert overvågningskamera vinklet bort fra hans rute. Trygheden i blindzonerne var hans andre natur. Han fandt kvinden på den tredje borgen i rum nummer 2. Kroppen var let, næsten vægtløs, da han snudede hende over på siden. Huden var blæk og kølig, praget af små, falmede stiksår langs underarmene. Han brættede lægnet til side, placerede hovedlygten, og lot skalpellen hvile et øjeblik mod den urørte ryggen. Runene han valgte var velkendte. Algis for beskyttelse, Tiwas for krigerånd, Raido for rejsen videre. Han ridsede med langsom andagt, fordybet i formenes tale, da en lyd skar gennem stilheden, som et glas, som knuste. Lyden af en dør, som gik op. Frode Brosnude. Hovedlygten svejbte over rummet og traf en skikkelse i døråbningen. En kvinde, gråhåret, i blå arbejdsuniform og med en mop i hånden. Ansigtet hendes var furet af år og søvn, men øjnene var lysvågne. De mødte hans, og i det samme sekund så han erkendelsen slå ned i hende. Munden åbnede C. Hvad i helvede? Han kastede C fremover, drevet af en kraft, som ikke var tanke, men instinkt, et reservoir af latent vold, samlet gennem år med skjult besættelse. Hændene greb rundt halsen hendes, før skriget rak og forladte struben. Moppen faldt i gulvet med et klaprende smæld. Hun kæmpede, en overraskende styrke for en kvinde på kanskje 60. Fingrene hendes klorte mod håndledene hans. Neglene skar gennem huden. Frode pressede hende bakover mod korridorvæggen. Tommelen borede C ind i strubehovedet hendes, mens blikket hans forblev tomt, fokuseret. Hun gispede, en vådt, kvælende lyd. Øjnene svømmede. Stille, hviskede han. Stille. Det tog 3 minutter. Da hun sluttede at kæmpe, holdt han grebet i yderligere 2. Brystkassen hendes sank sammen. Pupillerne blev fikset og svarte. Han slap hende, og kroppen gled ned langs væggen til en siddende stilling på betongulvet. Hovedet faldt forover. Frode stod bøjet over hende. Pusten hakkede. Adrenalinet brusende i ørerne. Han kendte de varme rivmærkene på underarmene, og så blodet sive sagte ned mod håndledene. Men smerten nåede ham ikke. Tankene var kalde, klare, sorterende. Han havde dræbt. Ordet landede i bevidstheden som en sten i stille vand. Ingen bortforklaring, ingen omskrivning. Han, Frode Berg, arkiver og vejleder af sjæler, havde netop kvalt et menneske. Offeret lå der, blå i ansigtet. En tilfældig kvinde, hvis eneste forbrydelse var at vaske gulvene på fejl tidspunkt. Han svælgede, rejste sig langsomt. Blikket faldt på væsken hans, som stod åben ved borgen. Der lå sprøjten. Planen formede sig selv, som en sætning, han allerede havde læst. Han tvang sig til åhandle, før nøllingen fik fodfæste. Handsker, nye, rene, blev trukket på. Han hentede sprøjten, kendte den kølige plasten og bødte se over kvindens slappe arm. Venen var fortsat synlig, en svag blå stræk under den pergamenttynde huden i albuekrokken. Nålen gled ind. Han pressede stemplet langsomt, så den mørke væsken forsvinde ind i hende og trak ud. Så lagde han sprøjten i en egen liten pose, tørkede af området rundt og lod armen falde. Hun hed Kari, ifølge navneskiltet på brystet. Nej, Hanne. Han læste skiltet 2 gange. Hanne Christensen, renhold. Han havde set hende før for længe siden, i arkivdager med dagslys. Hanne Christensen. En mor, kanskje. En bedstemor. Nå et lig. Frode trak pusten, 1-2 gange, og begyndte metodisk at fjerne alle spor. Han placerede moppen tilbage i bøtten hendes, bøtten i et hjørne. Så vendte han opmærksomheden mod kroppen. Hun kunne ikke blive liggende her. En overdose på en renholder inde i patologiflyeren ville rejse spørgsmål, ingen kunne besvare. Hun måtte bort. Bilen. Det var eneste udvej. Han hentede en bortrille fra korridoren, den samme typen, som blev brugt til åtransport og afdøde, og lagde kroppen hendes forsigtigt på. Dækkede hende med et grønt lagen. Ingen ville standse en mand, som trillede en borger gennem sygehusets natkorridorer. Det var en del af inventaret. Han trillede hende ud via varemodtaget, gennem Toka, og fik med en eneste anstrengt bevægelse løftet hende ind i bagagerummet på Volvoen. Bilen duvede under vægten. Renslen hendes stod igen i renholdsrummet. Han fandt den der, en slidt, rød sæk med en matbox og en strikkegenser opi. Arbejdsjakken hang på en knak. Han tog begge deler, placerede dem ved siden af kroppen og lukkede bagagerummet. Klokken var 03:17, da han svingte ud af Drammen og kørte sør over mod Hurum. Vejene var tomme.
Toka lå som vægger på begge sider. Han tænkte ikke bare kørte, mens frontlygtene gravede en smal tunnel gennem mørket. Pusten var jævn nå, men hjertet hamrede. Ved en afkørsel et stykke ind i skoven fandt han stedet. En gammel grusvej, overgroet af mose, som endte ved en steinrøjs. Han parkerede, åbnede bagagerummet og stirrede på den urørlige skikkelsen under lakenet. Skoven var stille. Natteluften bar præg af vådt jord og harpiks. Han fandt en forsænkning mellem to grantræer, der bakken var myg og bar. Med en sammenlagtbar fældspade fra bilens nødudstyr begyndte han at grave. Arbejdet var tungt, monotont, og svetten rant ned over ryggen til trods for kulda. Da hullet var dybt nok, lad han Hanne Christensen varsomt ned i. Ansigtet hendes var afslappet nå, næsten fredelig i det svage lyset fra bilens kupélampe. Han dækkede hende med jord, stampede det fladt og strøede barnåler og mose over for at skjule sporene. Ranselen og jakken beholdt han. De fik et andet hvilested. Længere inde i skoven fandt han en hul eik. Et digert, gammelt træ med en åbning i stammen, som naturens eget arkivskab. Der stappede han ind sækken og jakken, dækkede åbningen med en stor sten og mærkede stedet i mindet. Det var ikke ideelt, men det ville holde. Skoven bevarede hemmeligheder godt. Daggry var ikke langt unna, da han parkerede i baggården i Drammen og bar væsken op i lejligheden. Han vaskede hænderne længe, så på de røde kloremærkene på underarmene, og smurte dem med en antiseptisk salve. Så satte han sig ved køkkenbordet med notatbokken åben. Det 12. navnet blev ført ind. Kvinden fra hospitset. Runene var ridset. Overføringen var, trods alt, fuldbyrdet. Men under rubrikken Observationer skrev han noget nyt. Vidne. H.K. Stilnet. Han strøg over ordene med fingertuppene. Stilnet. Det hørtes næsten vakkert ud. Som et ekko fra en saga. Så lukkede han bogen, og i den tomme lejligheden, mens byen vågnede udenfor, viskede han til sig selv. Jeg er ikke længere en, som rister runer. Jeg er en, som tager liv. Ordene hang i luften, og runene tide. Del 6. Ris i facaden. Første betjent Rune Lund stod med armene i kors, og så på den døde motorcyklisten. Liget lå på borgen, akkurat slik Michael Johansen havde forladt det, med lagenet brættet ned til korsryggen, og rygpartiet blotlagt under det skarpe lyset fra 2 mobile arbejdslamper, som kriminalteknikerne havde rigget op. Rummet i begravelsesbyrået var lille og overraskende varmt, med pastelfarvede vægger og et indrammet billede af en solnedgang over Drammensfjorden. Kontrasten til det, som lå på borgen, kunne ikke være større. Rune var en stor mand, bredskuldret og gråsprængt, med dybe furer rundt munden, som vidnede om 30 år i etaten. Han havde set det meste. Trafikkofre, drukningsulykker, drabsager, som havde præget forsiden i ugesvis. Men dette var nyt. Ved siden af ham stod Kaja Halvorsen, hans yngre kollega og efterforskningspartner de sidste 4 årene. Hun var et halvt hoved lavere, mørkhåret, med et intenst blik, som sjældent slap takket i en detalje, når den først var fanget. Hun holdt en lille notatblok i hånden, men havde foreløbig ikke skrevet et ord. Det var ikke noget at skrive endnu. Bare at se. Hvad i helvede er det, vi ser på, mumlede Rune. Liget tilhørte en mand i slutten af 20-årene, identificeret som Jonas Egeland, bosat i Mjøndalen. Motorcykelulykke på riksvej 23, front mod personbil, død på stedet. Obduset ved Drammens sygehus 2 dage senere, erklæret som et rent trafikkoffer uden mistænkelige omstændigheder. Rapporten fra retsmediciner beskrev indre skader, brud i brystkassen, en lille rift i panden. Ingenting om ryggen. Og alligevel. Der over skulderbladene og ned over rygsøjlen løb en serie snit. Tynde, rette, kirurgisk præcise. De dannede vinkler og diagonaler, som intet tilfældigt traume kunne have frembragt. Nogle af linjerne var dybe nok til at have skåret gennem overhuden og ned i lærehuden. Andre var grunde, som skisser. Og i de mørkeste fordybningerne sat noget svart. En pigmentrest, som glitrede svagt i lampelyset. Kaja tog et skridt nærmere. Hun bøjede sig ned, lod blikket følge linjerne fra venstre skulderblad og ned mod korsryggen. Det er en form for skrift, sagde hun lavt. Ikke latinsk. Se på vinklene. Det ligner på de gamle runetegnene fra vikingtiden. Rune så på hende. Runer? Her? På et lig i Drammen? Jeg siger ikke, at det giver mening. Jeg siger, hvad jeg ser. Hun rettede sig op og mødte blikket hans. Nogen har skåret dette ind efter, at han døde. Obduktionsrapporten nævner ingenting. Begravelsesbyrået opdagede det, da de skulle stille ham. Det betyder, at det har sket efter obduktionen og før ankomst hit. På sygehuset altså.
Rune strøk C over hakken. Eller i en transportetappe. Men hvem i al verden tager C brydet med riseruner ind i et lig? Kaja svarede ikke. Hun tog frem mobiltelefonen og begyndte at fotografere ryggen fra forskellige vinkler. Kriminalteknikeren ved siden af hende, en ung mand med fipskæg og briller, så op og nikkede. Jeg har taget prøver af pigmentrestene, sagde han. Ser ud som en eller anden form for blæk. Karbonbaseret, kanskje. Blandet med noget organisk. For analysesvar om et par dage. Rune sukkede tungt. Få dem fortere. Brug overtid. Dette er ikke en vanlig sak. De forlod begravelsesbyrået en time senere og kørte de 10 minutter tilbage til politihuset i Drammen. Kontoret deres lå i 3. etage med udsigt over elven og det grå Marslyset, som lå som et filter over byen. Rune skænkede 2 kopper kaffe fra kanden på pauserummet, stillede den ene foran Kaja og satte C tungt bak skrivebordet. Greit, sagde han. Vi har et uidentificeret subjekt, som skærer tegn i døde mennesker. Hvem, hvorfor og hvor længe har dette pågået? Vi begynder med det sidste. Du tager en gennemgang af gamle obduktionsrapporter. Alle unaturlige dødsfald i Drammen og omegn de sidste 10 årene. Se etter notater om uforklarlige hudmærker, ar, risp. Alt, som kan ligne. Kaja nikkede og trak PC'en mod C. Skal vi begrænse til sygehuset, eller tage med alle obduktioner? Begynd med Drammens sygehus. Hvis de har udført etterobduktion, er det mest sandsynligt der. Men tag med Rigshospitalet i Oslo også. Mange trafikoffre bliver sendt dit for specialobduktion. Arbejdet tog resten af dagen og halve kvælden. Kaja pløjede gennem digitale arkiver, gamle PDF-rapporter, håndskrevne notater scannet ind i systemet. Mesteparten var rutinemæssig læsning, skudskader, knivstik, traumer. Men så, rundt klokken 9 om kvælden, fandt hun den første anomalien. Rapporten var fra 2012. En 18 år gammel gut druknede under isfiske på Steinsfjorden. Fundet af dykkere, opdusert ved Rigshospitalet. I et vedlæg til rapporten, næsten skjult blandt notaterne til en yngre assistentlæge, stod det en kort sætning. Patienten har overfladiske lineære mærker på ryggen, muligens trykmærker fra opbevaring, men uvanligt symmetriske. Ingen biler, ingen opfølging. Hun læste sætningen 2 gange. Så fandt hun frem rapporten fra 2013, den om den 19 år gamle Jenta, fundet efter en overdose. Samme sted, Rigshospitalet. Samme type notat. Små, vinkelformede risp på nedre ryg, synes postmortal påført, men uklart af hvilken årsag. Ikke relateret til dødsårsag. Den tredje dukkede op en time senere. En snøbrætkører fra Hemsedal, 2014. Her var det et billede. En utydelig, svart-hvidt fotografi af ryggen, taget under obduktionen. Kaja zoomede ind, justerede kontrasten, og der var de samme vinklene, de samme diagonale strækkene, pladseret over skulderbladene. Rune, sagde hun, og stemmen hendes var rolig, men intens. Jeg har 3 til. 3 obduktioner, der retsmedicinerne har registreret mærkelige mærker på ryggene. Ingen af dem blev fulgt op. Alle ofre unge, alle døde bråt. 2 i Oslo, 1 i Drammen. Og mærkerne ligner. Rune rejste C og kom rundt til skærmen hendes. Han studerede billederne, rapporterne, notaterne. Så nikkede han langsomt. Da er det ikke et engangstilfælde. Det er et mønster. Nogen har holdt på med dette i årevis uden, at vi har set det. Han satte sig på kanten af skrivebordet hendes, tankefuld. Vi udvider søket. Alle obduktionsrapporter i regionen mellem 2010 og i dag. Vi må finde ud, hvor mange det er snak om, og om nogen af ofrene har noget til fælles utover dødsmåtten. Jeg tror, jeg ved, hvad fællesnævneren er, sagde Kaja langsomt. Det er dødsfald, som ikke får opmærksomhed. Ingen heltedød. Ingen store opslag. Unge mennesker, som dør i ulykker eller af rus. Stilnet bort i små notiser. Som om nogen mener, de fortjener noget mere. Rune så på hende, og en dirrende uro forplantede sig gennem det trætte ansigtet hans. Hvad slags menneske tænker slik? Kaja svarede ikke. Men hun vidste, at de nå jagtede på en person, som ikke bare var metodisk, men som handlede ud fra en indre overbevisning. En, som troede på noget. Og slikke mennesker, vidste hun af erfaring, var de farligste af alle. Del 7. Runenes tale. Rune Lund stirrede på billederne, som var tabet op på den hvide tavlen på etterforskningskontoret. 4 navn. 4 nakkende rykker. 4 gange de samme tynde, vinkelrette linjerne, som dannede et sprog, han ikke forstod. Det havde godt 3 døgn siden fundet i begravelsesbyrået,
og sagen havde allerede vokset til noget langt større end en enkeltstående ligskjænding. Ved siden af tavlen stod Kaja Halvorsen med en pikkestok og gennemgik fundene for den lille gruppe af efterforskere, som var sat på sagen. En drabsefterforsker fra Kripos sat ved bordenden. En lokal politijurist noterede flittigt i en blog. Stemningen var anspændt, men koncentreret. Vi har nu identificeret 4 ofre med identiske eller svært like postmortale hudindsnit, sagde Kaja. Den første i 2012, en drukningsoffer fra Steinsfjorden. Den andre i 2013, en ung kvinde døde af overdose. Den tredje i 2014, en snøbrætkører fra Hemsedal. Og den fjerde, vort udgangspunkt, motorcyklisten fra i år, 2019. Alle mellem 18 og 27 år. Alle døde bråt og uden for offentlighedens søgelys. Alle opduset enten ved Drammen sygehus eller Rigshospitalet i Oslo. Alle har de samme indskæringer på ryggen, som ikke er relateret til dødsårsagen. Hun pegte på et nærbillede af snittene på motorcyklisten. Sårmønstret er identisk på tværs af ofrene. Snitdybden varierer marginalt, men vinklerne, afstanden mellem linjerne og den generelle udførelsen vidner om en og samme hånd. En meget stødig hånd. Snittene er udført med et skarpt, spidst instrument. Sandsynligvis en skalpel eller et tilsvarende kirurgisk værktøj. Pigmentsporene, vi fandt, indikerer et karbonbaseret blæk blandet med organisk materiale. Aske, kanskje og en eller anden form for olie. Teknikerne jobber fortsat med den kemiske sammensætning. Og tegnene, spurgte politijuristen. Hvad slags tegn er det snak om? Rune tog over. Vi har engageret en ekstern konsulent for at tolke symbolerne. Han hedder Trygve Hovland, professor i norrøn filologi ved Universitetet i Oslo. Han kommer hit om, han så på klokken, et kvarter. Professor Hovland ankom præcis. Han var en høj, tynd mand i slutningen af 60'erne, med en manke af hvidt hår og briller, som hang i en snor rundt halsen. Han bar på en skinmappe fuld af bøger og udskrifter, og nikkede høfligt til de fremmødte, før han satte sig ved bordenden. Kaja viste ham billederne. Professoren tog frem en liten lupe, selvom fotografierne var forstørret, og studerede dem længe under tavshed. Så trak han frem et ark med runerækker fra ulike tidsperioder og begyndte at sammenligne. Dette er runer fra den ældre Futhagen, sagde han omsider. Nærmere bestemt en variant, som blev brugt i det, vi kalder urnordisk tid, men med nogle særtræk, som peger mod islandsk middelalder. Tegnene er svært korrekt udført. Den, som har ridset dette, har indgående kundskab om norrøne skriftsystemer, ikke bare formene, men også den rituelle konteksten. Han pegte på det første tegnet. Denne her, den vinkelrette med en diagonal, er algis. Det er beskyttelsesrunen. Den næste med den spidsevinklen er kaunan, ildrunen. Så har vi reido, rejserunen. Og til slut ansus, gudepustrunen. Sammen danner de en formel. En formel for hvad? Spurgte Rune. Hovland tog af C-brillerne og pudsede dem langsomt. Det er ikke en enkelt formel på alle ofrene. Det varierer. Men gennemgående finder jeg elementer af rejse, beskyttelse og åndelig forvandling. Etter å have sammenlignet formuleringene med de gamle kildene, specielt islandske gravtrolddomshåndskrifter fra 1500-tallet, mener jeg, at hensigten er at give den døde en form for andre fødsel. Rummet blev stille. En andre fødsel, gentog Kaja. Ja. I den førkristne norrøne troen var det en forestilling om, at sjæler, som ikke døde i kamp, havnede i hel, et underjordisk dødsrige uden ære. Det fandtes i midlertid, ifølge enkelte obskure kilder, en mulighed for at ændre skæbnen efter døden. Ved at ridse de rette tegnene i huden og fylde dem med sot eller blæk, kunne man ifølge disse kildene åbne en vej til Valhall. En rituel genfødsel som kriger. Så gerningspersonen tror, at han hjælper disse døde menneskene til himlen? Spurgte Kripos efterforskeren skeptisk. Ikke himlen, rettede Hovland. Valhall. Odins hal for faldne krigere. Det er en ganske anden forestilling, og et svært specialiseret trossystem. Dette er ikke nyhedens hokus pokus, man finder på internet. Dette er akademisk forankret kundskab, baseret på primærkilder på norrønt og gammelislandsk. Gerningspersonen har tilgang til sjældne tekster, eller har studeret dette på universitetsniveau. Rune og Kaja udvekslede et blik. Brikkene begyndte at falde på plads. Efter at Hovland havde forladt mødet, samlede Rune efterforskningsteamet til en strategidiskussion. Tavlen blev fyldt med nye stikord. Akademisk baggrund. Tilgang til lig. Kirurgisk præcision. Natlig aktivitet. Vi har at gøre med en mand, sandsynligvis over 40 år gammel, begyndte Kaja. Metoden kræver ro, tålmodighed og en vis fysisk styrke for at snu et lig. Han er svært organiseret. Han planlægger hver aktion i detalje.
vælger ofre baseret på dødsårsag og mediedækning, skaffer sig tilgang til sygehusene uden at blive opdaget, og udfører handlingen uden at efterlade spor, utover selve snittene. Han har gjort dette i mindst 7 år, uden at nogen har fattet mistanke. Det vidner om et menneske, som er yderst grundig og antagelig, lever et isoleret, dobbelt liv. Profilen tyder på en person med en fiks idé, fortsatte hun. Han har overbevist sig selv om, at han udfører en form for barmhjertighed. Han ser på ofrene sine som udvalgte, ikke som offer. I hans øjne er han en frelser, ikke en forbryder. Det gør ham mindre forudsigbar end en vanlig seriekriminel. Han føler ingen skyld. Han føler sig kaldt. Hvordan får han tilgang til ligene? Spurgte en af de yngre efterforskerne. Det er nøkkelspørgsmålet, sagde Rune. Ofrene var blev obduceret ved Drammen sygehus og Rigshospitalet. Ingen af snittene er dokumenteret i obduktionsrapportene. Det betyder, at de er påført efter, at retsmedicinerne var færdige. Ligene opbevares vanligvis i kølerum i obduktionsafdelingen i nogle dage, før de overføres til begravelsesbyrå. Det er i dette tidsrummet gerningspersonen slår til. Han gik bort til et kart, som viste sygehusområdet. Begge sygehus har adgangskontrol og nattevagter. Men ingen har rapporteret indbrud. Det tyder på, at vedkommende har legitim adgang, eller i det mindste et adgangskort, som ikke vækker mistanke. Han kan være ansat ved sygehuset, eller have en tilknytning, som giver ham naturlig tilstedeværelse i korridorerne uden om vanlig arbejdstid. Hvad med renholdspersonalet? Spurgte Kribersmanden. Vi tjekker alle, svarede Kaja. Men renholdere har som regel ikke akademisk baggrund i norrøn filologi. Det er der, vi må begynde. Vi må finde ud, hvem i regionen, som har både den sproglige kompetensen, den kirurgiske præcisionen og tilgangen til sygehusenes obduktionsafdelinger. Det er et smalt krydsningspunkt. I dagene, som fulgte, begyndte efterforskningen at grave i begge retninger. En gruppe kartlagde samtlige ansatte ved de 2 sygehusenes patologiafdelinger. Obduktionsteknikere, portører, laboranter, renholdere og vagtpersonel. En anden gruppe søgte i universitetsarkiver efter personer med specialisering i norrøne sprog og runologi. Det var Kaja, som fandt det første konkrete sporet. Hun afhørte en pensioneret sikkerhedsvagt, en Egil Bakke, som havde jobbet nattevagter ved Rigshospitalet fra 2008 til 2016. Den gamle mand satte i stuen sin med en kop kaffe og et uldplæd over knæerne, tydeligt overrasket over politibesøget. Jeg så ham et par gange, sagde Bakke. En stille fyr. Tynd, gråt hår. Altid med en gammeldags skinvæske. Han kom gående i korridorerne på sene kvælder, kanskje 2 til 3 gange i løbet af de årene, jeg jobbede der. Sagde han, hvad han gjorde der? Spurgte Kaja. Ja, han sagde, han jobbede i arkivet. Trængte at hente dokumenter fra retsmedicinernes gamle arkivskab i kælderen. Han viste mig et adgangskort. Det så ægte ud. Jeg tænkte ikke noget mere over det. Han var altid høflig. Rolig. En sådan mand, man ikke lægger mærke til. Kan du beskrive ham nærmere? Bakke trak på skuldrene. Grå, som sagt. Briller. Pænt klæd. Snakket pænt. En intellektuel type. Ikke nogen, man bliver red for. Kaja noterede ordene hendes og kendte en voksende uro. En arkiver med adgang til sygehusets kældere, med kundskab om gamle arkiver og med en akademisk baggrund. Det stemte for godt. Hun takkede Bakke og ringte Rune umiddelbart. Vi må finde ud, om det findes arkivarer, som har været tilknyttet sygehuset, og samtidig har norrøn kompetence, sagde hun. Jeg tror, det er der gerningspersonen giver mig se. Ikke som ansat ved obduktionen, men som en, som kender bygningene fra indsiden, og har adgangskortet ingen tænkte på at ændre. Universitetsbiblioteket, svarede Rune. Hvis han er norrøn filolog og arkivar, sitter han sandsynligvis der. Jeg ringer universitetet i morgen tidlig. Utover natten satte Kaja på kontoret og bladede gennem stillingskataloger og afdelingsoversigter ved Universitetet i Oslo. Klokken nærmede sig midnat, da hun fandt et navn, som fik hende til at standse. Frode Berg. Første konsulent, afdeling for specialsamlinger. Specialfelt, gammelislandsk sprog og norrøn runologi. Hun stirrede på skærmen, på den tynde, anonyme manden fra personalbilledet. Et ansigt, som let kunne glemmes. Et ansigt, som ikke vagte mistanke. Og ligevel, i magen hendes vokste visheden, om at de endelig havde fundet skyggen i gangen. Del 8. Skygge af en arkivar. Rune Lund lagde på telefonen og blev siddende og stirrede på notatblokken foran se. Samtalen med Universitetet i Oslo havde været kort og præget af den forsigtige, nærmest forskrækkede tonen, institutioner altid indtog, når politiet ringte. Han havde bedt om personalmappen til Frode Berg,
arkivar og første konsulent ved afdeling for specialsamlinger. Det tog bare førte minutter før dokumentene, underlagt tavshedspligt, men udleveret efter en rask afklaring med påtalejurist, tikket ind på e-posten. Personalmappen var tør og kronologisk. Frode Berg var ansat i 1994 som stipendiat i norrøn filologi, overført til fast arkivarstilling i 1998, og havde siden været en anonym brikke i universitetets indre maskineri. Ingen disciplinærsager. Ingen konflikter noteret. Ingen påfaldende sygefravær. Referencerne beskrev ham som pligtopfyldende, stille, meget kundskabsrig. Det var, tænkte Rune, de samme ordene folk altid brugte om gerningsmænd, ingen havde set komme. Men vedlægget, som virkelig fangede opmærksomheden hans, var en oversigt over tidligere tilknytningsforhold til eksterne institutioner. Der stod det, med liten skrift, 1998-2004. Permittet 20% for arkivorganisering ved Rigshospitalets dokumentationscenter. Beholdt adgangskort. Rune ringte Kaja umiddelbart. Han havde adgangskort, sagde han uden indledning. Til Rigshospitalet. Han jobbede der i 6 år med at organisere arkiverne deres. Kortet skulle være indret i 2004, men systemet viser, at det aldrig blev spærret. Det blev fornyet i 2007, 2011 og 2016, sandsynligvis ved en automatisk rutine. Ingen fulgte op. Kaja, som satte bilen på vej mod Drammen, slog på højtaleren. Da har han haft fri tilgang i over 15 år, uden at nogen har stillet spørgsmål. Og han er norrøn filolog. Specialfelt gammelislandsk og runologi. Hovlands profil træffer ham på millimeterniveau. Vi må sætte i gang observation. Umiddelbart. Observationen startede samme kvæld. En umærket bil med 2 spanske spanere blev parkeret i Universitetsgaten, med udsigt til indgangen til biblioteket. Klokken 18.47 kom Frode Berg ud. Han bar en slidt skinvæske over skulderen, en grå jakke og et neutralt udtryk, som smeltede ret ind i mængden af ettermiddagspendlere. Han gik til fods ned til Nationalteatrets station, tog toget til Drammen og forsvandt ind i en gammel murgård i byens centrum. Bevægelserne hans var langsomme, metodiske. Han stoppede aldrig for OCC over skulderen. Han havde ingen grund til det. Han anede ikke, at nogen fulgte ham. Gennem de næste 3 dage kartlagde politiet rutinen af hans nøjagtige. Frode stod op klokken 6, spiste frokost alene i lejligheden, tog toget til Oslo, jobbede i kælderarkivet til klokken 4 og returnerede. Ingen besøg. Ingen telefonsamtaler af betydning. Ingen avvik ud over den ene ting. En nat, den 3. observationsnatten, så spanerne lysede i lejligheden hans brænde til klokken 3 om morgenen. Silhuetten af ham bevægede sig restløst bag gardinerne, som en munk i en celle. Samtidig gennemgik Kaja tidslinjen. Hun havde samlet alle datoene for Frodes påviste eller antatte ritualer. 8 tilfælde var identificeret gennem obduktionsrapportene, men Hovland mente, det kunne være flere. Hun lagde datoene i et regneark og krydsede dem mod avisenes nekrologer, mod togafganger, mod fraværsdager fra jobben. Mønstret var tydeligt. Hver gang et ungt menneske i regionen døde en brå, stilfærdig død, og Frode Berg havde en nattevagtfri dag etterpå, dukkede en ny, umærket hudinskription op i systemet. Men det var en anden dato, som skreg ud fra skærmen hendes. 13. april 2018. Nat til lørdag. Den natten Frode ifølge sin egen senere indrømmelse. Nej, de havde ingen indrømmelse endnu. Men ifølge den rekonstruerede tidslinjen, havde udført den 12. overføring på en kvindelig overdoseafdød ved Drammen sygehus. Samme nat. Samme bygning. Og samme nat som Hanne Christensen, renholder ved sygehusets patologiafdeling, forsvandt sporløst. Kaja havde fundet savnetmeldingen i politiets eget arkiv. Anmeldelsen var indleveret af datteren, en kvinde bosat i Bergen, som ikke havde hørt fra moren på over en uge. Sagen var sat på vent. Slik savnesager ofte blev, når den forsvundne var en voksen person uden kendt rus eller psykiatri. Ingen krop var fundet, ingen åsted, ingen vidner. Hanne Christensen var bare borte, som om hun havde gået ind i natten og ladt den opslukke sig. Men Kaja så nå sammenhængen. Hun ringte Rune midt på natten. Hanne Christensen jobbede nattevagt den 13. april i fjor. Hun havde vaskerute i patologifløjen. Det er akkurat der Frode Berg var den natten. Vi har en tidsmæssig kobling. En stærk kobling. Rune satte sig op i sengen og gned søvnen af øjnene. Har vi noget andet, som binder ham til hende? Telefonlog? Vidner? Bil? Ikke endnu. Men hør her. Jeg tjekkede bilregistret. Frode Berg ejer en grå Volvo 200 og 40, registreret i 1987. Den er gammel, men fuldt kørbar.
En grå Volvo af den typen blev observeret af en tilfældig forbipasserende nær en skogsafkørsel i Hurum nat til 14. april 2018. Observationen blev logført i forbindelse med en anden sag, et indbrud, men aldrig fulgt op. Vidnet beskrev bilen som gammel og grå, med en enslig mand ved rattet. Rune var allerede på bane. Få tak i observationsdetaljerne. Vi må finde ud, hvor den bilen kørte, og om Frode Berg har nogen tilknytning til Hurumområdet. Det viste sig, at han havde. Frode Bergs afdøde onkel havde ejet en jordlap i skoven uden for Hurum, med en gammel cederbu, som stod urørt. Onklen døde i 2005, og Frode arvede ejendommen. Han havde betalt kommunale afgifter på den hvert år siden, uden nogen gang at melde fra om ændringer i brug. Ingen hytteudleje, ingen oppudsing. Bare en stiltiende ejer, som beholdt et stykke norsk skog for sig selv. Der gemmer han noget, sagde Kaja lavt. Jeg er sikker på det. Vi må op dit. Men Rune ristede på hovedet. Ikke nå. Vi har ikke nok til ransagelse. Men vi har nok til at sætte en fælde. Vi ved, at han kommer til at slå til igen. Han er besat af disse ritualerne. Han kan ikke stoppe. Og nu ved vi, hvor han henter ofrene sine. Drammens sygehus, samme sted som motorcyklisten. Han greb en pen og en notatblok. Vi må finde en nylig afdød, som passer profilen hans. Ung, pludselig død, lille mediedækning. Nogen, som ligger på sygehuset akkurat nå. Klar for obduktion eller netop færdig. Vi kontakter sygehuset, informerer dem konfidentielt og rækker overvågning i ligrummet. Vi tager ham på fersk gerning. Kaja nikkede. Jeg tjekker sygehusjournalene. De sidste dage har det været en del trafikulykker. Det må være nogen der. Hun fandt kandidaten allerede næste morgen. En 22 år gammel gut død i en faldulykke fra et stillas på en byggeplads i Lier. Dødsfaldet var rapporteret i en kort notis. Ingen billeder, ingen politisk efterspil. Gutten var sendt til Drammens sygehus for retsmedicinsk undersøgelse og lå nå i de kølige rummene i kælderen. Kaja og Rune mødte sygehusdirektøren og sikkerhedschefen samme dag. Mødet var kort og alvorligt. De informerede om den antatte gerningspersonen, om nødvendigheden af diskretion og om planen. Å sætte en fælde i ligrummet. Sygehuset skulle opretholde tilsyneladende normale rutiner, men i virkeligheden ville 2 politimænd i civil opholde sig i et tilstøtende rum med natsynskameraer. Så snart Frode Berg begyndte ritualet, ville de gå ind og pågribe ham. Vi har en god idé om, når han slår til, sagde Kaja. Han følger nekrologen. Han venter en dag eller 2 efter obduktionen, når aktiviteten i afdelingen er lav, men liget fortsat er der. Vi forventer, at han kommer enten i nat eller natten efter. Han ved ikke, at vi venter. Rune lader til. Vi trænger også en ransagelsesordre for lejligheden hans i Drammen og for ejendommen i Hurum. Når vi har ham pågrebet, skal vi ind og sikre bevis. Det haster med at få juristerne til at godkende ordren, for jeg er overbevist om, at Hanne Christensens ejendler er derude i skoven et sted. Påtalejuristen godkendte ordrene sent på eftermiddagen. Alt var klart. Teamet blev orienteret. Spanerne på Universitetsgaten rapporterede, at Frode Berg havde forladt kontoret præcis klokken 4, men at han på vej ud havde stoppet ved bibliotekets reception og bladet gennem dagens avis. Han havde stået længe over nekrologene, pekefingeren hvilende på den korte notisen om stillasarbejderen fra Lier. Han læste den, rapporterede spaneren. Så folder han avisen og gik. Han har set den. Han kommer. Rune og Kaja satte nå i en umærket bil uden for Drammens sygehus med termos og natmat. Klokken var 10 om kvelden. En stille påskemåne hang over åsen. Inde i sygehuset var alt på plads. En politimand i plejeuniform stod i korridoren. 2 tilsat i et rum væg i væg med likrummet, udstyret med IR-kamera og kommunikationsudstyr. Kaja så ind mod sygehusets mørke vinduer. Hun tænkte på Hanne Christensen, kvinden, som havde forsvundet i stilhed, slik Ofrene selv havde forsvundet. Hun tænkte på Frode Berg, den grå arkivaren med hænderne fulde af runer, som snart ville komme gående gennem de tomme korridorerne for at fuldføre sit 13. ritual. Og hun tænkte på gutten på borgen derinde, en 22-åring, som aldrig havde bedt om at blive et redskab i en andens frelsesfortælling. Tror du, han ved? Spurgte hun lavt. Inderst inde, at det han gør er galt. Rune trak på skuldrene. Han tror sikkert, at han er den eneste, som gør det rette. Det er derfor, han er farlig. De ventede. Natten lagde sig over sygehuset, og skyggene i gangene blev længere. Del 9. Fælden. Frode Berg steg af nattoget på Drammens station kl. 20:47. Marsnatten var klar og kald. Månen hang lavt over åsene, og fortavene lå øde i det skarpe lyset fra gatelygtene.
Han trak kraven tættere rundt halsen og begyndte at gå den vante ruten mod sygehuset. Skinvæsken hang tungt over skulderen. I den lå skalpellen, blækhuset, forstørrelsesglasset, hovedlygten og en ny, uåbnet pakke bomuldstot. Den 13. overføring ventede. Stillasarbejderen fra Lier. 22 år. En arbejdsulykke, kort og brutal. Avisen havde videt ham 3 linjer. Frode havde selv sat notisen på bibliotekets læsesal, og han havde kendt den velkendte varme bred C i brystet. Dette var den sidste. Tallet 13 skulle fuldbyrdes i nat, og derefter, kanskje, kunne han lægge ned værktøjet. Kanskje kunne han hvile. Han rundede hjørnet ved sygehusets nordside og fulgte den smale asfaltvejen ned mod varemodtaget. Alt var stille. De samme mørke vinduerne. Den samme svage summingen fra ventilationsanlægget. Han fandt døren, den gamle trædøren med den defekte låsen, og pressede det bøjede stålstykket ind i sprækken. Låsen gav etter med et mygt klik. Døren gled op. Han var inde. Korridoren lå foran ham som en mørk tunnel, bare afbrudt af de grønne nødlygtene over branddørene. Han satte på hovedlygten med det røde filteret, og verden farvede C i burgundertoner. Skridtene hans var lydløse mod betongulvet. Han pustede roligt, dybt, og kendte rytmen fra de gamle bønnene begynde at pulser i bakhovedet. Kaunan. Tours. Reido. Ansus. Han passerede patologiafdelingens prøverum, drejede til venstre, gik ned den korte trappen. Kælderen var kaldere her, køleaggregatets summing tydeligere. Rummet for opbevaring af lig lå foran ham. Døren umærket og grå. Han tastede koden på panelet. 2247. Tallet han havde arvet fra en uforsigtig vagtmester for over 10 år siden. Og døren gled op. Rummet var nøjagtigt slik det altid var. 4 borgere på række. Et stålbord i hjørnet. Den svage lugten af formalehyd. Han lukkede døren forsigtigt bak C og gik frem til den 3. borgen, der stillasarbejderen lå. Men noget var anderledes. Det var en forskydning i luften. En næsten umærkelig ændring i stilhedens kvalitet. Frode stansede med hånden på lægenets kant og lyttede. Ingen lyder utover summingen. Liggevel. En uro, han ikke kunne placere. Var det paranoien fra 2015, som meldte C igen? Han skjøv tanken fra C. I nat var natten. Den 13. Ingenting skulle forstyrre ham. Han brættede lagenet ned, rullede den døde forsigtigt over på siden og lagde frem instrumentene. Skalpellen glimtede i det røde lyset. Han åbnede blækhuset, duppede penslen i den svarte væsken og studerede rygflatten foran C. Huden var ung, glat, næsten urørt. Et perfekt lagret. Han placerede forstørrelsesglasset og begyndte. Det første snittet, algis, beskyttelsen, gled ind i huden med et mygt, velkendt suk. Han arbejdede langsomt og præcist. Lot hånden følge mønstret, han havde pukket så mange gange, at det satte i muskelmindet. Tiwas. Reido. Ansus. Linjerne formede sig under skalpellen, tynde og rene, og han duppede blæk i sårene et og hvert, som de blev ridset ind. Valhøl bidratin, viskede han. Valfader venter dig. Han var så opslugt af arbejdet, at han ikke hørte døren gå op. Lyset kom først. En blændende, hvidt flom af lys, som rev det røde mørket i fælder, og fik ham til bråsnappe etter pusten. Hovedlygten faldt fra panden og klirrede mod gulvet. Skygger flærede over væggene, og så kom stemmene. Politi! Stå stille! Slip værktøjet! Frode frøs. Skalpellen dirrede i hånden over den halvfærdige runen på guttens ryg. Synet hans slet med fokuserer. Skikkelser i mørke uniformer strømmede ind i rummet. 2, 3, 4 stykker. En kvinde i civil kom ret mod ham, hånden på våbenet i bæltet. Slip skalpellen! Nå! Han slap den. Den faldt på borgen med en dæmpet clearing. Hænderne hans blev løftet over hovedet af en usynlig kraft, men det var hans egne muskler, som adlød. Ordene nåede ham som gennem vand. Frode Berg, du er pågrebet for ligskænding og for drabet på Hanne Christensen. Du har ret til at lade være udtale dig. Du har ret til advokat. Hanne Christensen. Navnet rev ham tilbage til virkeligheden. De vidste alt. Han sagde ingenting. Lod sig føre ud af rummet, gennem korridoren, han havde gået så mange gange før, op trappen, ud i natten. En politibil stod parkeret, udenfor med blinkende blålys, som kastede kalde refleksioner over sygehusmuren. Han blev placeret i baksættet, og døren slog igen med en endelig metallisk klang. Ransakkelsen af lejligheden i Drammen begyndte samme nat. Kaja Halvorsen ledede den, iført hvide bomuldhandsker og med en krimtekniker ved sin side.
Lejligheden var liten og sparsommelig møblet. Et køkkenbord, en lænestol, bokhylder fra gulv til tak. Ingen biller på væggene. Ingen personlige genstander udover det mest nødvendige. Som om rummet selv var en celle. Hit, sagde teknikeren pludselig. Han stod bød over skrivebordet på soverummet og pegte på en af de nederste skuffene. Kaja kom bort, og så skjulte rummet teknikeren havde åbnet. En løs plade bak skuffen, og indenfor et hulrum, der Frode Berg havde gemt det mest værdifulde, han ejede. Genstandene blev løftet ud en efter en og lagt i bevisposer. En notatbok, tyk og slidt, med svarte lagomslag. En konvolut fuld af avisudklip. Dødsannoncer klippet ud fra lokalaviser gennem et helt 10 år. Et sæt med skalpeller, en boks med indgangsblader, et blækhus med en svart, tykt flytende væske. En hovedlygt med rødfilter. Et kart over Drammen sygehus med indganger og blindzoner markeret med blyant. Og en gammel udslidt idébrikke med billede af Frode Berg. Og teksten, Rigshospitalet, dokumentationscenteret. Kaja åbnede notatbokken. Siderne var fyldt med sirlig gammeldags håndskrift. Hver overføring var dokumenteret. Dato, klokkeslæt, afdødes navn og alder, runeformlens sammensætning og en kort observation af resultatet. Hun talte, mens hun bladede. 12 indførsler. Den 13. var påbegyndt. Kvældens dato var skrevet ind, men resten af siden var tom. Vi har alt, sagde hun lavt til Rune, som stod i døråbningen. Alt han har gjort, i hans egen håndskrift. Rune nikkede alvorligt. Der genstår Hurum. De kørte sørover i grålysningen. Frode Bergs ejendom lå i en tæt skov uden for Hurum, en gengroet grusvej, som endte ved en steinrøs og en gammel cederbu med mose på taget. Politiet havde med C-hund, en chef trænt i at søge efter menneskelige levninger. Føreren slap hunden løs ved bilen, og dyret begyndte umiddelbart at trække mod skovkanten. Det tog 20 minutter. Hunden stansede ved en stor, hul eik, satte C og bjeffede. Kaja og Rune gik bort til træet. Åbningen i stammen var dækket af en stor stein. Rune rullede den til side, og Kaja lyste ind med lommelygten. Der, sammenklemt i hulrummet, lå en rød ransel og en blå arbejdsjakke. Hun trak dem forsigtigt ud og holdt jakken op mod morgenlyset. Navneskiltet var fortsat festet til brystlommen. Hanne Christensen, renhold. Hanne, hviskede Kaja. Hun blev stående med jakken i hænderne, mens vinden raslede i trækronene over dem. Hunden fortsatte at snuse langs bakken, og i det fjerne begyndte fuglene at synge. Del 10. Dommedag. Retssalen i Drammen Tinghus var en kald, hvidkalket kube, indredet for alvor og ikke for æstetik. Taklamperne sendte et stærkt, fladt lys over de lyse træbænkene, dommerpanelets bord, aktoratets plads og forsvarerens kateter. Rummet var fyldt til sidste plads. Sagen havde trukket presse fra hele landet. Bibliotekaren fra Drammen havde avisene døbt ham med et uundgåeligt tabloidgreb, og på tilhørbænkene sat både journalister, pårørende og et knippe fagfolk fra universitetsmiljøet, som knapt kunne tro det de læste om sin tidligere kollega. Frode Berg blev ført ind i salen 9:00 præcis. Han bar en mørk dress, antagelig den samme han havde brugt til begravelser og disputaser, og de stribede håndjernene var dækket af en diskret klædspose, som fængselsbetjentene fjernede, før de placerede ham på tiltalebænken. Han satte C med hænderne foldet i fanget, blikket festet på et punkt midt i luften. Under hele proceduren rørte han C knapt. Nogle gange lukkede han øjnene som i bøn. Aktor, en skarp, asketisk kvinde ved navn Hække Mørk, rejste C og fremlagde sagen med kirurgisk præcision. Tiltalen omfattede et forsætligt drab, 13 tilfælde af likskænding og sigtelser for ulovlig omgang med legemsdeler efter straffelovens paragrafer. Hun gik gennem bevisene punkt for punkt. Notatbokken med de 12 dokumenterede overføringene, den 13. påbegyndt. Avisudklippene, instrumentene, kartene over sygehusets blindzoner. Så hævede hun stemmen en anelse, da hun viste frem jakken og ranselen fundet i den hule eiken i Hurum. Hanne Christensen, 50 år, mor til 3, bedstemor til 5. Hun var på job, en helt vanlig nattevagt, da tiltalte overraskede hende i at udføre et af sine ritualer. Han kvalte hende, forsøgte deretter at kamuflere dødsfaldet ved at indjise en dødelig dose heroin og begravede kroppen i skoven. Deretter gemte han hendes ejendeler i et hult træ, da de lå i nærmere 1 år. Hun fik ikke engang en grav. Hun blev en parentes i tiltaltes påståtte frelsesprojekt. Aktor tog en pause, før hun lagde til. Tiltalte har i afhør forklaret, at han anså Hanne Christensens død som en nødvendighed. Et hinder, som måtte ryddes af vejen. Dette
er kaldblodig, overvejet drab. Forsvaren, en erfaren advokat ved navn Harald Wick, argumenterede for utilregnelighed. Han viste til den retspsykiatriske erklæring, udarbejdet af 2 sagkyndige i løbet af Frode Bergs varetægt. Rapporten slog fast, at tiltalte led af en kronisk vrangforestillingspræget sindslidelse, mere specifikt en monosymptomatisk paranoid psykose, centreret rundt norrøn mytologi. Min klient levede i en boble af gammel runetro, da han oprigtigt troede, at han reddede sjæler. Han forstod ikke handlingenes moralske dimension. Han bør dømmes til tvunget psykisk helsevand, ikke fængsel. Men de sagkyndige, som blev afhørt i retten, nuancerede dette. Den fremste retspsykiateren, en ældre kvinde med gråt hår og uanfægtet ro, forklarede for retten: tiltalte er utvivlsomt syg. Hans virkelighedsforståelse er forskjøvet. Ligevel viser vores tester, at han fuldt ud forstod, at handlingene hans var ulovlige. Han planlagde dem med omhu, skjulte sporene og ændrede adfærd, da han mærkede, at han blev overvåget. Han vidste, at han brød loven. Af den grund er vores konklusion, at han er tilregnelig i strafferetslig forstand, men med stærkt nedsat skyldevne. Det er op til retten at vurdere strafudmålingen i lys af dette. Frode selv bag om ordet en gang. Dommeren gav ham anledning, og han rejste sig fra tiltalebænken, rank og rolig, som om han skulle holde et foredrag. Stemmen var lav, men klar, og nåede bagerste bænk uden anstrengelse. Jeg har hørt, hvad det siger. Det jeg kalder mig syg. Det jeg kalder dette drab. Men jeg spørger, hvad er værre? Å dræbe et menneskes legeme, eller å lade en sjæl forkomme i evig glemsel. Disse unge menneskene, motorcyklisten, stilladsarbejderen, kvinden fra hospitset, de døde uden ære. Ingen kæmpede for dem. Ingen gav dem en saga. Jeg gav dem runer. Jeg gav dem en vej. Hanne Christensen. Han svælgede, og for første gang dirrede stemmen en anelse. Hendes død var en ulykke i krig. Et fejlskær. Jeg ankrer den. Han satte se. Dommeren bag om stilhed, men ordene hang igen i luften som en dirrende streng. Efter 3 dagers retsforhandlinger trak dommerpanelet sig tilbage. De kom tilbage efter 6 timer. Kendelsen var enstemmig. Skyldig i forsætlig drab. Skyldig i 13 tilfælde af grov ligskænding. Skyldig i forsætlig omgang med døde legemer under særdeles skærpende omstændigheder. Retten fandt, at Frode Berg var tilregnelig, men lagde vægt på den nedsatte skyldevnen i strafudmålingen. Aktors påstand var 7 års fængsel. Forsvareren bad om 12. Dommeren læste op straffen med tydelig røst. Frode Berg dømmes til fængsel i 20 år. Straffen er sat i lys af sagens alvor. Den lange perioden forbrydelserne har pågået, og den krænkelse tiltalte har påført både ofrene og deres pårørende. Den nedsatte skyldevnen er hensyntaget ved, at straffen ikke er ilagt som forvaring. Soning skal ske i lukket fængsel. Frode modtog dommen uden synlig bevægelse. Han blev ført ud, og salen begyndte at tømmes. Uten forstod pressefotograferne i regnet og fangede et glimt af en grå mand, som forsvandt ind i en fangetransport. Det var Kaja Halvorsen, som sidst så ham, fra vinduet i gangen uden for retssalen. Hun stod sammen med Rune Lund, og så bilen kører bort. Regnet trommede mod ruten. Tror du, han nogen gang forstår, hvad han egentlig gjorde? Spurgte hun. Rune ristede sagte på hovedet. Det tror jeg ikke. Men kanskje det ikke er nødvendigt. Han får siddet i fængsel i 20 år. For Hanne Christensen og de andre er i alle fald et slags punktum sat. Kaja nikkede, men kendte, at punktummet ikke helt ville sætte se. Hun kunne ikke glemme roen i stemmen hans. Måden han snakkede om runene, som om de var levende ved scener. Det var noget der, noget som fængselsmurer ikke kunne nå. Ila fængsel lå som en grå betonklods i det flate landskabet uden for skien, omgivet af høje pigtrådkirter og skoklædede åser, som mindede lidt om Drammens urbane trange. Frode Berg blev placeret på en enecelle i afdeling C, den strengeste for langtidsdømte. Cellen var liten. En køjeseng, et skrivebord, et vindue med sikkerhedsglas. En hylde for bøger. Han fik beholde nogle af sine ejendeler fra fængselsbibliotekets begrænsede samling. En islandsk ordbog, en udgave af Hovamål, en blyant uden spids. De første månederne tilbragte han i tilnærmet tavshed. Han snakkede sjældent med betjentene, aldrig med de andre indsatte. Han spiste maden, han fik serveret, gik de lovbestemte lufteturene i den indgærdede gården, og tilbragte nættene med åstiger i taget. Psykologen ved fængslet noterede i journalen, at han var rolig, samarbejdsvillig, men følelsesmæssigt afflattet og uden angerfølelse knyttet til hovedforbrydelserne. Men en sen kvæld i oktober, 6 måneder efter dommen, begyndte noget at ske.
Betjentene mærkede ingenting først. Det var en tilfældig selveinspektion, som afslørte det. På betonvæggen over sengen Hans, halvt skjult af den tynde madrassen, når den var trukket op, satte en tynd, nøje ridset stræk. En vinkel. En diagonal. En rune. Frode havde spikket en splint af plast fra kanten af skrivebordet, spændt den mod betongen og arbejdet i timevis, kanskje i uger, med en tålmodighed bare han besat. Da betjentene opdagede det, var allerede 3 runer fuldført. Kaunan, Reido, Ansus, Ild, Rejse, Gudepust. Han blev straffet med tab af privilegier. Cellen blev anvendt, plastbiten konfiskeret. Men da de kom næste morgen, havde han brugt neglene til at rispe en 4. rune ind i det bløde fugematerialet mellem flisene på vasken. Algis beskyttelse. Fængselsdirektøren kaldte ind psykologen, og psykologen skrev en rapport, som endte i en skuff. Frode Berg var uforbederlig. Han sonede sin straf, men i hans indre blev soningen en overgang, et ophold i en ventesal mellem verdener. Han skrev ingen nye notater. Han samlede ingen nekrologer. Men runene voksede, lidt efter lidt, i det skjulte sprækkene på cellen Hans. En nat, længe efter midnat, vågnede cellekammeraten i nabocellen af en svag, messende lyd gennem væggen. Det var en stemme, nærmest uhørlig, som reciterede noget på et sprog, han ikke forstod. Han trykkede øret mod betongen og lyttede. Ik veit, at ikke stod af Jostrinu Hendinga 12. Betjenten ved natposten hørte også noget, men brød se ikke. Det var bare den stille arkivaren, som viskede for sig selv igen. Ingenting at melde fra om. Men bag den låste døren, i det trange rummet med det sikrede vinduet, sat Frode Berg med fingrene presset mod de nyristede runene på væggen og lukkede øjnene. De venter, tænkte han. De venter fremdeles. Uden for cellen fortsatte natten sin vanlige runde. Men inde i den lille lommen af støv og beton og menneskelig vilje, var det noget, som fortsat pustede. Noget, som ikke lod sig slukke af dommer og murer. Noget så gammelt som sproget selv. Runene talte, og Frode Berg lyttede.